goddag. I Danmark, der har vi sgu et fucked up forhold til EU. Det har vi altså. Vi er jo stadigvæk i praksis ikke fuldbyrdede medlemmer, fordi vi stadigvæk har de der fire dumme forbehold. Retsforbehold, forsvarsforbehold, euroen og unionsborgerskab. Ikke? Men så kom corona, og så har så ændret stemningen sig en lille pludselig. Nøj, så var der stor opbakning til fælles sundhedspolitik i EU. Ikke? Altså, nej, det, på trods af, at vi har ikke haft en samtale om det, offentlig samtale i Danmark om sundhedspolitik, er det noget, der ligger i EU, eller er det noget, der ligger på det? Det var ikke lige pludselig, så var der bare 89% opbakning til, at coronakrisen, det var i hvert fald noget, man ordnede i fællesskab i Europa, ikke? Ja, men det er simpelthen så dansk. Du ved, EU-modstandere, der bare gik direkte i gang med bitcher over, at EU ikke var hurtig nok til at skaffe vacciner, på trods af, at det overhovedet ikke er et fælles europæisk anlæggende. Jamen, det er simpelthen så sjovt. Hvis du havde spurgt Nye Borgerlige og Dansk Folkeparti og Enhedslisten, om EU skulle stå for Danmarks vaccineindkøb før corona, så tror jeg, at du skal bruge en meget lille tænkehat for at kunne regne svaret ud. Og jeg vil da gerne her i Sjøtministeriet komme med den forudsigelse, at diskussionen om en EU-hær kommer til at fungere på fuldstændig samme måde. De kræfter, der taler allermest for, at Danmark skal kunne beskytte sig selv, vil arbejde direkte imod, at Danmark kommer til at kunne beskytte sig selv allermest, indtil vi i praksis får brug for at beskytte os selv. Det er det, der kommer til at ske. Det er den samme diskussion med flygtningestrømmen. EU, der i fucking 10 år har prøvet at lave en fælles flygtningepolitik, prøvet at støtte Italien og Grækenland økonomisk, så de kunne klare dem, fordi det var dernede, de landede, og Danmark, der bare har stemt imod og imod og nej. Og hvorfor skal det være så dyrt at være med i EU? De penge kunne vi faktisk bruge på sygeplejersker. Ja, men nu skal de sygeplejersker så også tage sig en masse flygtninge, fordi du er en sinke, der ikke kan tænke 4 minutter frem. Altså, helt legit. Burde det ikke være obligatorisk, at alle folketingspolitikere havde spillet Civilization i 500-1000 timer, eller sådan noget, så vi vidste, at de havde en vis strategisk sans? Altså, så var det med den EU her i hvert fald under ingen omstændigheder en diskussion. Altså, alle ved sgu da, at du skal da ikke sprede dine styrker ud over et stort stykke land og smøre dem tyndt ud. Du skal samle dem i nogle store enheder. Alle, der har spillet Risk, ved det her, mand. Og USA er jo åbenlyst ustabilt. Det er jo slet ikke sikkert, at de kommer og redder vores røv længere. Det er jo som at fucking flippe med en mønt jo. Og om de vælger en total psykopat til præsident, eller bare gravparlamenten, som er bedste mulighed på nuværende tidspunkt, ikke? Og England også skrevet. Ja, det var så lige to af verdens største militærmagter, der har lige smuttet der. Begge to i øvrigt destabiliseret af russiske misinformationskampagner. Jeg tænker, det er meget smart, at vi snart kommer til at kunne løfte vores egen vægt i sådan en ren NATO-sammenhæng der, tror jeg ikke det? Jeg lover, det kommer til at tage lang tid. Kæft, det kommer til at tage lang tid. Nej, hvor skal der diskuteres meget. Op og ned og stop. Vi kommer kun til at være halvvejs med den EU her, når vi endelig får brug for den. Og jeg lover jer for, at i det sekund russerne laver et move på de baltiske lande, så skal I se alle dem, der var imod en EU her, stå og sige, hvorfor er der ikke en EU her? Ej, det er vigtigt, at Danmark kan forsvare sig selv. Russerne kommer. Ring efter nogen hjælp! Ifølge en Eurobarometerundersøgelse, så går 75% af EU's borgere ind for en fælles forsvars- og sikkerhedspolitik. 68% af EU's borgere går ind for, at EU skal gøre mere for at skabe mere sikkerhed i EU. Men, og det er vildt spændende, kun 55% af EU-borgerne går ind for en EU her. Så EU skal skabe mere sikkerhed, men skal ikke alle for meget sammen-agtigt. Ved du, jeg tror altså primært, det er et branding-problem. Det må jeg sige, EU her, det lyder også fucking usexet. Altså, kald det nu noget fedt. Star Force eller et eller andet. Kom nu, altså, EU her, det lyder altså kommunalt. Det lyder som noget, hvor man skal diskutere rigtig meget, før man beslutter sig, om man skyder på nogen, ikke? Ja, vi skal lige bede en sergeant fra hver land komme ned i plenarteltet, så vi kan beslutte, om vi skal besvare fjendens ild, ikke? De kommer til at diskutere op og ned af fuck. Man ved bare, Polen og Ungarn, de kommer til at være på tværs, ikke? For helvede, Polen, kom ud af den helikopter, det er ikke jeres. Ungarn, læg de håndgranater ned. Jamen, hvis man lavede en EU her, altså, de ville jo skulle tage højde for så mange forskellige særinteresser for de forskellige nationer. Stater. Jamen det er bare fordi Letland, de har spurgt, om de må få lov til at prøve at køre tanksene. Det kunne de godt tænke sig. Og så har vi faktisk lovet franskmændene, at italienerne aldrig må bruge bazookerne. Og jeg bruger muligvis alle de forkerte udtryk her med vilje, fordi jeg ved, der er folk, der har militæret, der sidder og kigger med, som bare tækser fuldstændig vildt nu derude. Det eneste, man kan sige til EU's fordel, det er, at vi vil aldrig kunne blive enige om, hvor fanden hovedkvarteret skulle ligge henne, så det vil bare flytte rundt hele tiden. Så det er umuligt at bombe. Det er ret smart. I ugen, der kommer, der synes jeg i hvert fald, at du skal tænke over det her. Altså, er det værre at være med i et fælles europæisk militær, end at være sådan en permanent vedhæng til det amerikanske militær?
Altså, for jeg synes jo, at den der idé om et uafhængigt dansk militær, det er jo en meget nuttet idé. Der er ikke noget i vejen med den, men i praksis har det jo ikke været sådan, sådan tyskerne gik ind over grænsen i 1940. Så siden har vi jo bare været en forlængelse af den amerikanske her, jo, på en eller anden måde. Og der har vi slet ikke noget at skulle have sagt, jo. Altså, vi kan slet ikke beslutte, hvilken nutcase de vælger til præsident næste gang, jo. Altså, og har vi lyst til at være på hold med præsident Kanye, når han invaderer Disneyland, fordi han tror, det er et selvstændigt land, der har forbrudt sig mod hans ophavsrettigheder? Det kunne sgu godt være lidt i tvivl om, du. Kan du have en rigtig god uge og bevare min bare røv? Og så er jeg sgu i Aalborg i denne weekend med mit nye show, Demokrati. Du finder din billet inde på michaelschut.dk.